Hvad så sammen? Velkommen tilbage til den her video. Ja, der spiller jeg Minecraft med Patrick. Og Mathias har lige lavet en server til os to. Så nu spiller vi bare en server, og det handler sådan lidt om, at vi ikke skal dø. Så Ja. altså indtil videre, der har vi fået bygget. Han er i gang med at udhule et eller andet. Jeg vil ved på min penge, men jeg tror Mathias vil dø først. Jeg ved på min penge på ham. Så ved jeg den her kylling på, at du vil dø først. Nej, man kan da ikke ved en kylling. Jo, men ja. Altså Patte, han har fået bygget det her indtil videre, men det er mig, der har sørget for alt jernet. Det ser faktisk ret sygt ud. Skal vi lige vise vores rum herinde? Det her, det er så det, vi har indtil videre. Jeg har ikke noget kul, det er sådan rimelig. Mens jeg fælder nogle par træer. Altså. Ja, jeg kan lige gå ind og vise dig sådan fuldstændig. Vi har 2 senge her, det var det allerførste, vi lavede nærmest. Så har vi crafting table. Ja, crafting table, som jeg lavede. Og så har vi 2 ovne. En chest, hvor vi har det her i. Og så et billede. Der er ikke engang noget skjult bag det her billede. Mathias er lige hvad jeg fandt her. En bikube. En bikube. Og se, der er honning i. Se lige, Mathias. Honning. Men vi skal bruge en saks for at få fat i det, Mathias. En saks. Og det kræver 2 stykker jern. Har vi det? Ja, faktisk. Jeg har faktisk 9 på at være helt præcis. Det er godt. Og vil du ikke have en jernpickaxe? Nej, jeg tror bare, vi laver en saks. Ja. Okay. Patte, her, kom her. 1, 2. Nu går jeg ud og tager saksen her med mig, ikke? Og får noget honning med hjem. Jeg er sulten. Lad os lige se på solen, den er sådan lidt næsten midt på Jeg tager himlen. der en honning, der er en bidder der. Mathias, du behøver ikke at tænke på mig. Så jeg skal bare løbe langt nok væk, ikke? Eller indenfor. Så er I væk. Jeg fik 3 stykker honning ud af det her. Hvad hedder det her? Mathias, hvad hedder det? Det hedder BK. BK. Prøv at det, må jeg prøve. Okay. Og det er BK. Det er ikke noget særligt, det er jeg. Nej. Prøv lige. Kan man lige... Det kan man ikke. Vi siger bare, at jeg ikke er dum. Jeg skal lige se, om jeg kan det her, okay? Det er faktisk Nå. Det er midt på dagen, så skal vi ikke bare se, om vi kan finde et heksehus, mand? Det kunne være rimelig fedt. Du gør. Nu er jeg virkelig sulten. På det, jeg kommer tilbage nu. Jeg kan ikke løbe hurtigt. Hvad er det? Du løber faktisk hurtigt lige nu. Nej. Jeg løber langsomt. Wow. Man ser tæt på det normale. Ja. Altså indtil videre så ser det meget fedt ud. Skal vi så have vindue her eller hvad? Ja. Så er der en gang. Altså jeg kan sige at det her det bliver godt.
Jeg tror egentlig, det er min første Minecraft-video, jeg lægger ud. Jeg ved det ikke engang. Jeg kan ikke huske, da vi spillede på iPad'en. Jeg ved det ikke. Ja, det bliver meget fedt. Altså, skriv lige kommentaren, om I synes det her det er fedt. Ja, jeg tror bare kommentaren. Jeg ved ikke hvorfor. Det er næsten som, jeg skulle lave et eller andet hemmeligt her. Jeg ser det her. Ja. Så. Kan lige bygge videre på noget her. Dun. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg tror, jeg skal bygge der. Der. Yes. Mm. Kig lige her. Kom, stop. Altså, nu er han i gang med at lave et eller andet meget sejt gulv. Kan du gå op og finde nogle træer? Det kan jeg godt. Husk nu at vide, at der ikke er noget kylling på, at det er der dør først. Jeg ved på, du dør først. Men den der kylling der, Jesus, den er så god at vide om. Hvis du gider vide om noget, så bare tag kylling. Mathias, jeg ved Hvilken økse? Den her økse har lige nu, at du dør først. Ja. Skriv lige i kommentarfeltet, hvem I tror dør først. Skriv til ham. Så giver jeg 100. Altså, forresten, jeg hedder Mathias, og han hedder Patrick, så bare skriv navnet. Hvis I skriver, at det er ham, der dør først, så giver jeg 100 kroner. Er du sikker på det? Ja, bare skriv, hvor I bor. Hvad I hedder. Ej, det skal jeg nok ikke helt. Men, prøv lige. Patte, nu skal jeg lige... Nu gør jeg det igen. Patte, okay, er du lige klar med noget? Det her, det er sådan lidt noget, der bliver en overraskelse, om det måske kommer det ud. Hvis jeg tager mere honning. På et tidspunkt, så kommer vi er nemlig i gang med at lave et spil. Vi ved ikke helt præcis, hvornår vi er færdige med det. Men når det er færdigt, så hvis I bor på Fyn, og I bor i Sønder Næve, så kan I komme ned og købe det. Eller kan vi bare vise, hvor I kan. Ja. Mathias? Jeg har shottet mere hånd. 3 stykker igen. Og så er også ved at gå ned igen. Ja, det kan jeg se. Jeg skal tilbage. Den der kylling der, den er så sej. Jeg siger bare, jeg ved præcis, hvor vi bor. Jo, jeg ved godt, hvorfor jeg bygger det der nu. Det er for, jeg kan se, hvor vi bor. Så nu bygger du hæk, eller hvad? Ja. Jeg prøver vente. Er det så meningen, det er her, og den der? Nu er jeg også lidt med til den her. Sådan! Patte. Skal jeg lige gøre det her? Jeg håber, det er det. Er det meningen? Patte, hvis du skulle have et træ. Mathias, hvad synes du? Meget fedt. Jeg skal ind igen. Nu er det ved at blive rigtig mørkt. Vi skruer lige down, det gør jeg altid. Oh my goodness. Det går allerede meget fint, Mathias, må jeg sige. Jeg tager noget mad fra kisten. Ja. Mathias, jeg går lige på noget jagt her. Okay? Så vi ses. Ja. Den der kylling, den bliver så seriøst. Ej, ved du hvad? Prøv lige. Jeg kan simpelthen ikke acceptere, at hvis jeg ved den der kylling, og så pludselig er den væk. Fordi tænk, hvad der sker så. Du er okay. Jamen, så finder jeg en anden kylling. Den der kylling, den er så irriterende. Løb du bare din grimme kylling. Jeg snakker ikke til dig, men kyllingen. Jeg snakker til den kylling der. Kan vide, Patte, skal jeg næsten ikke lige få det her væk?
nej. Hvorfor ikke? Jeg har hentet hjem til 200 i. Er du klar? Mm. Ja, det er sgu meget fedt. Jamen, jeg skal bare op og have noget mere af det her. Så klipper vi. Okay, ja. Alle sammen. Den, der liker og abonnerer den her video allerførst, ikke også? Og skriver, hvorfor I skal have en af de her spil, vi er i gang med, ikke også? Og jeg mener, I får det til rabat. I skal skrive, hvorfor I skal vinde det. Ja. Og det vi har selv, altså vi har ikke, Og vi har brugt det i hånd. Vi har lavet det hele i fuld hånd. Ligesom I skal prøve at teste, om hvordan det føles. Hvordan det føles at spille det. Altså, og hvis I så på et tidspunkt skriver, at det er mega godt, så kan det være, at vi laver flere, og ja. Et stort spil eller sådan noget. Og så er vi også lige gået i gang med et slags rollespil. Ja. Altså, det vil jeg så ikke fortælle jer alt for meget om. Ja, det bliver jo en overraskelse. Og vi vil selvfølgelig lave regler. Jeg har testet etteren i dag. Det var ret fedt godt. Vi vil selvfølgelig lave regler med det. Men altså, jeg tror bare, det var det, jeg havde på den her video. Hvis du godt kunne lide den, så husk at like og subscribe til min kanal. Og så ses vi vel bare i næste video.